Som sagt, fra stueetagen går vi op ad trappen til første sal, hvor der er 2 dejlige soverum inde til venstre. Super hyggelige rum i fransk stil med klædeskabe, dejlig dobbeltseng, soverum 2, lidt større dobbeltseng, også holdt i den hyggelige franske stil og med klædeskab. På første sal er der også husets anden toilet med håndvask og også hyggelig fransk stil. Her har vi også husets stue. Alt muligt rum, hvor der er tv. Dejlige franske vinduer. Her er også en sofa, som kan slås ud som sovesofa. Og en væg, der er dekoreret af vores børnebørn. Det var første sal.